Jeg læser de første sider. Det er 1979. En far og hans søn er på vej hjem ud af den bidende vinterkulde. De tager en genvej. Sønnen leger og falder bagud. Kom nu, råber faren. Han ser sig ikke over skulderen, tilbage mod de andre biler. Hvorfor skulle han? De bor i en fredelig landsby. Han har ingen fjender. Denne historie landede på mit dørtrin en sommermorgen. 3 håndskrevne, læderindbundne notesbøger. Ingen afsender. Kun med et simpelt løfte om, at dette er en sand historie om et liv levet. Drengens liv. Skrevet af ham selv 20 år senere. Jeg læser videre. Faren vil være alene nogle minutter med sin søn. Og mens den nervøse mor venter udenfor, fortæller han drengen noget vigtigt. Noget, som hans egen far fortalte ham. En ed. En hemmelighed, der er videregivet fra generation til generation. Et løfte, man skal afgive om at stå på et bestemt bjerg i Amerika i år 2000, den 3. oktober ved daggry. Husk det. Lov mig det, beder faren sin søn. Ja, far, jeg gør det. I rejser derhen om 20 år i år 2000. Jeg lover det. Årene går. Drengen bliver en mand. Og i år 2000, bare uger inden han skal indfri sit løfte, finder historien ham låst inde i et fængsel. Og ikke alene det, hans kvinde er gravid. Og han elsker hende sådan. Hvad vil I gøre, spørger han os i sin notesbog. Blive for kærlighedens skyld, for de levende, eller indfri et løfte til de døde. Til historien, velvidende, at du måske aldrig kommer til at se din datter. Aldrig igen kommer til at mærke din elskedes læber mod dine. Og her begynder hans utrolige historie. I det han bryder ud, velvidende, at måske denne farefulde rejse vil kræve hans liv. Men han skal opklare, hvorfor hans far blev myrdet. Hvorfor denne antikke ed har hidkaldt ham til en fremmed bjergtop. Men jeg beder dig, hør min historie, skriver han. Hvis du undrer dig, min elskede ufødte datter, så er dette historien om, hvorfor jeg forlod dig.